Møller, vi vinder 2-0 her på hjemmebane over Fårvang i dagens kamp. Hvad synes du, det bliver for en kamp? Oh, jeg synes, det bliver en rigtig, rigtig god første leg. Der skal i hvert fald være foran med flere end to. Så synes jeg, vi falder lidt ned i anden halvleg og kommer til at spille lidt på deres præmisser. Så scorer Jonas jo et sindssygt godt mål. Ja. Så det er vigtigt sejr. Nu kan vi rykke direkte ned, men nu kan vi jo både komme til at spille om playoff til oprykning og til nedrykning. Hvad tænker du om det? Først og fremmest, så synes jeg, det er vildt, at man spiller om overlevelse, og nu skal vi til at spille om playoff-kamp. Du siger jo, hvor tæt en pulje det har været, og hvor gode holdene har været i hvert fald. Men nu skal vi, det er jo andre resultater, som gør, om vi skal spille playoff. Så det har da i hvert fald været sjovt at spille om playoff i den sidste mod Mariehøj. Hvem kan vi fremhæve for dagens kamp? Jeg synes egentlig, alle sammen spiller godt. Jonas, han skal fremhæves på grund af hans mål. Hans individuel, altså det han gør, det er sindssygt. Så, men ellers hele holdet. Jeg synes godt, vi kan fremhæve dig for nogle gode overlaps derude i dag. Ja, det er da i hvert fald kun for første leg, når jeg har luft til det. Møller, tillykke med sejren, tak. Tak skal du have.